But you didn't know all the ways I loved you, no. So you took a chance and made other plans. I bet you didn't think that they would come crashing down, no. Stor hånd også til Simon for Human Beatbox. Tak for det. Nå, Sander. Sad du lige i skabet? 100%. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Var det ikke sindssygt? Men altså, jeg er virkelig stolt af dig, Andreas. Og virkelig glad for, at du er på mit hold. Og under prøverne, der havde vi sådan lidt noget med, at du var måske blevet lidt for låst for meget i, at du havde nogle bestemte steder, du skulle gå hen. Så derfor så aftalte vi, at du skulle bare starte der, og så skulle du ellers bare nærmest gøre lige, hvad du havde lyst til. For at du har lidt frirum. Og det synes jeg virkelig, man kan mærke, at altså, det stråler ud af dig, at du elsker at stå på den scene. Og du synger pisse godt, både nede i det dybe og helt op i falsetten. Og, altså, du kan det hele. Tak, Sander. Ja, Lene, for en kort bemærkning. Ja. Du er, hvad det her handler om. Og lige nu så kigger vi ikke bare på... Altså, vi hører ikke bare på vokal. Vi kigger på, hvad der kan blive en artist i fremtiden. Mm. Og jeg håber, Danmark elsker din weirdness. Og tager din weirdness til sig, for du har, altså, du har en unik gave både i din sang og din måde at udtrykke dig på. Og jeg elsker dig, Andreas. Tak. Tak for det. Liam, mærker du presset fra Team Sander? Jamen altså, jeg synes jo, Andreas, han har været en, der ikke kunne sætte en finger på, fordi du er all over the fucking plate. Altså, bad shit crazy. Men det er det. Du er sindssyg, og det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er for vildt. Det der med bare at leve sig så meget ind i det. Du er en af de der typer, jeg kender dig selv. Hvis der er nogen, der tager billeder af mig, mens jeg optræder, så bliver billeder altid sådan noget. Fordi man lever sig ind i det, og jeg synes, den der indlevelse, den er helt ekstremt fed. Og så matchet med, at du så bare, altså, du tager den ud med stemmen. Altså, folk, de skal bare høre efter, og så må du optræde, som du gør. Jeg synes, det var en super fornøjelse, altså, og det er... Jo, jeg vil godt indrømme det irriterende, du er på Sanders. Tak for det. Tak, Liam. Det var Sanders første sanger. Vil du gerne se Andreas i semifinalen, så skal du nu sende en sms med teksten AO til 1234. Tusind tak til Andreas.